Hej og velkommen til Fialas månedshoroskop for krebsen i for måneden oktober. Oktober måned 2021. I starter lige med et justice call her. Og der ligger en nymåne her den 6. oktober, og der ligger en fuldmåne her den 20. oktober. Og den 6. nymåne i den 6. det er i vægtens tegn, lufttegnenes kort. Eller det kort, lufttegnenes tegn, det jeg skal sige. Som jo står for den her rationelle energi, men også skygger mørket og forskelligt. Frygten kan det også være, ligger den nymåne i hvert fald i. Men her er det jeres månedshoroskop, og vi starter med kortet Justice. Og det gør vi for krebsen, som jo er vandtegn. Så der er noget med at få noget balance også med. Lige nøjagtigt, at vi står her i vægten her i den her måned. Og så er der også vægte her, så der er noget med for balance eller for retfærdighed i noget her for krebsen her i den her måned, der er vigtigt for at søsætte, for at måske hele de her følelser, eller blive hel og blive ren og blive, eller afklimatisere det, der måske bliver ved med at holde dig fast i noget, som ikke er dit. Og de her kort her, det er hen, lige her de første 5 dage hen imod nymånen, der har vi også kortet Temperance. Balancekortet. En engel, der sidder her med sommerfugle. Hun sidder i pink. Sommerfuglen er pink. Så der er noget med rodchakras farver. Der er noget med roden i forhold til at finde en helhed eller renhed. Komme hjem i dig selv i den her starten af den her måned inden nymånen. Så der er måske noget med at få gjort ren, få gjort op med noget inden af denne her transformation, eller ligesom bliver intakt, altså sådan inden ny måned, at du får styr på det, der ligger, og måske arbejder eller forhindrer dig, eller skal have. Der var jo lige en masse blæst her, hvor jeg sidder. Jeg sidder sådan halvt udenfor her, så det blæser lige lidt. Lotusblomster. Der er noget tillid, der er noget forandring, der er noget, der skal kigges på for jer krebs, inden denne her nymåne er intakt her den 6. Lad os lige klare fra de to kort, så vi lige kan få. Der var kommet ikke rigtig så mange budskaber ud af selve kortet. Så har vi to kort, der kommer der. Så Justice går vi ind og clarify med Prudence, Eight of Pentacles, jordtegnenes kort. Så der er noget, Justice, der er noget i forhold til at få noget til at blomstre fra sjælen og med roden. Så der er måske noget med rodchakra, der ligger i noget kontrol, eller der er stadig noget kontrol, der skal heales, så du netop får hjertechakret intakt, fordi de er begge to gule og grønne. Hun har bare godt nok noget rød, og her er hun hvid. Så det kan være noget lys, der skal til i rodchakraet, i roden, som jo er det tunge tyngdepunkt i vores krop, i vores liv, i vores, fordi fortiden, at fortiden ligger der. Og herover er der måske lidt mere, lidt følelsesmæssigt over, måske over i en lidt kontrol. Men en sjæl, der gerne vil forløse og have sin retfærdighed. Og derfor skal du stadig blive ved med at vande det, der skal vokse og gro i dig selv, for at du opnår. Nå, jeg har trukket kort, jo. Jeg havde lige et ekstra kort, det den var. Princess of Cups. Jeres egen kort, vandtegnets kort, krebs. Kære krebs, og netop herhen mod nymånen, der arbejder I netop med det her justice kort, og den her, I er opnået etter noget uendelig værdi måske, eller noget for evigt værdi inde i jer selv, så I netop, og noget kærlighed,
der bliver mere flydende, eller er, bliver sådan mere intakt og flydende, så I herfra og nu bliver altså den, I gerne vil være, eller opnå det, I gerne vil opnå. Der er også hen imod nymånen her, er der også Eight of Swords. Og Eight of Swords siger, lufttegnenes kort, skyggesider, mørket, frygten. Så der er noget, der måske her, nogen føler sig måske stadig bundet ind, eller strammet ind, eller hvad man kan sige. Nogen føler sig måske stadig væk, låst på en eller anden façon. Og det kan være det, der forhindrer jer i at få jeres justice, fordi hvis I låser eller vil kontrollere, hvordan I får jeres retfærdighed eller jeres renhed bliver fri, så har du ikke arbejdet med det, for der er ikke nogen, der bare bliver fri. Du skal arbejde imod din renhed. Du skal arbejde dig fri imod din renhed. Så der er og healing. Så der er noget healing ind over her, perspektivsmæssigt. Og vi kan lige vende det her kort, for det hedder Temperance Balance. Og der sidder en engel her og kommer med balance og sommerfugl, som jo er står for transformation. Så der er den justice, du søger, eller bør søge, eller søger imod her i den her tid, og i starten af den her måned, ligger inde i dig selv. Så det er indadvendt arbejde, der skal gøres. Det er healing, det er forløsning. Det er der, du finder svarene. Det er der, du vækster din energi, eller forlader den energi, der ikke skal være der. Jeg vil tage kortene. I får clarify med The Hierophant, som sidder herude i naturen, og bare egentlig er for at forstå det hele, men samtidig har I også The Devil. Så I kan se den der balance, I arbejder mod, The Devil kontra balancen herinde bag. Så handler det om, der var lige noget luft, der kom her. Der fløj min kort lige. Nå. Så jeg lukker lige det her. Jeg er på farten her, så jeg må optage rundt omkring her. Håber snart, jeg lander der, hvor jeg skal lande. Så The Devil er jo lige et spørgsmål netop om at give slip på det i rodchakra. Giv slip på det, der holder dig fast. Det er for din fortid. Så lyset, så du kan træde derop og stå og se potentialet. Se, arbejde med din transformation. Altså der er healing, der er transformation, der er noget ubalance her, som har brug for at finde sin fred inden den her nymånes, og med nymånens kraft måske også for nogen. Det kan være før, det kan være med nymånen for nogen. Men den her nymåne, det den gerne vil ind med, det er, den vil ind med noget sacred reverence. Den vil gerne åbne vores muligheder for kærligheden til livet på et højere plan. Den vil gerne have os til at manifestere eller leve det liv, der giver mening for os hver især. Dit liv. Der er noget halschakra her med blå farve. Det er halschakras farve. Så der er noget med at få flow nu herfra. Træd helt ind med hjertet. Vælge livet til med hjertet. Med sjælen. Kommunikere med hjertet, med sjælen. Manifestere med hjertet og sjælen. Gør nu det arbejde, fordi det kan godt være, at det tager noget tid og skal ind og bruge en energi osv. Men al den energi, du søsætter, er den, du sætter ud og sender ud i verden, som din guider kan bruge, englene kan bruge, universet kan bruge det, til netop at manifestere for og med dig. Og det gør jo, at du løsriver, der går igennem en nøgle, nålehoved, ligesom hvis man tror en nåle, man får trådet den der nål i det der lille hul, og så ser den her åbning til livet, til femte dimensionslivet, til livet herfra, alle de muligheder, du måske aldrig har set eller overvejet kunne blive dine, kan være den mulighed, så snart du lader din sjæl, hjertet stå i front
og i tilliden og i at ture og i at overgive dig, så er det, du kan opleve et liv, der virkelig kan få skabt den her mulighed med hjertet og med sjælen og med imod dit højeste og bedste liv herfra med de her manifestationer. Og det er det, at New Moon Prince of Cups er her, vandtegnenes kort, jeres egne kort, kommer netop også og siger, nu er det din rejse, det er dit fokus, hvor vil du hen af? Hvad vil du kommunikere ud af din mund? Alt energi, alt hvad du sender ud, alt hvad du gør, alt hvad du ikke gør. Så have nu tillid til det hele, have nu tillid til, hvad det er, der skal til, og hvad det er, du skal gøre for at få det her, den her, måske genopbygning eller overbygning kan det være for nogen, altså du bygger videre på, ligesom hvis du har et hus, og du shiner det op, og du giver det ekstra ny maling og så videre, så har jeg det sådan med det her, at det lidt er lidt at give dig selv den gevinst, som du ved vil gavne dit fundament og helheden i dit liv herfra. Ja, så kommer vi hen til nymånen. Lad os se, hvad der er her med nymånen. Der er birds og feather. Der er fugle af fjer, der sidder på nogle forskellige højder og niveauer. Så den her nymåne her, netop i vægten, der skal stå for balance, så er der måske nogen, der skal se, hvor der ikke er balance, eller hvor du er længere nede, så du får skabt balance, fuld balance i det hele, så der ikke er nogen, ligesom her, der er nogen, der er højere op, og nogen er længere nede, eller i dit liv, og du er højere op nogle steder, eller længere, og nogle steder ligger du måske meget tungt nede i andre regier. Det er ikke godt for dig. Der skal være balance, des mere balance, des mere harmoni, des mere flydende kan du som krebs flyde imod og manifestere det liv. Og der er også noget med feeling the world her med nymånen. Nymånen vil gerne have dig til at mærke den her verden, nymånens kraft, mulighederne her med den her nymåne imod manifestation af måske noget omkring jeres eget kærlighed, valgene imod harmonien, imod magien måske også, kan det også være. Nå, det tager den der ned. Så kære krebs, I har den her verden nu, I har verden i jeres hænder, I kan tage verden, energien i jeres hænder, eller i jeres krop, ind i jeres energi, og manifestere ud fra det her, og den her energi, og nymånens kraft, og så gå imod fuldmånen også. Der er en, der gerne vil hjælpe, der kan mærke. Det er i hvert fald noget med halsen, for jeg låser lidt her i min hals her. Så der er også noget, måske det er noget gammel healing, der mangler. Det er noget gammelt, der skal væk for netop, og dine manifestationer kan få fuld kraft til at manifestere sig. King of Pentacles, jordtegnenes kort, handler om dine værdier og succeser, og det matcher meget godt kortet her, og grøn og gul på det her kort også. Og på det her kort, der handler det jo om netop, at du skal som konge, bliver du nødt til at være søgende ud i landet og vise dig, og du bliver også nødt til at transformere dig og lære dig for og lære en masse for at kunne være konge for det for dit land. Og det er ligesom dig, der skal træde karakter nu at være konge for din verden, for dine muligheder i det her liv, og være børsefatter. Og fjer, det består jo for renhed, eller når man ser en fjer falde ned, så er det sådan noget med renhed. Så det er noget med at få dit liv ind i en større helhed, renhed og en mulighed for at manifestere
Og det skal være fra følelsesregister, det skal være med sjælen bag, det skal være med det oprigtige bag dig. Og hvis du ikke selv ved, hvor det er, så er det det, du leder og søger efter. Hvis du ikke selv kender dine værdier og muligheder. Så hen imod fuldmånen nu her. Den her fuldmåne, der kommer her. Knight of Pentacles, your time is called Knights, vil altid gerne fremad. Så den her fuldmåne kommer også ind og inspirerer til at komme fremad igennem den her måned for jeres tegn. For at flyde imod mere kærlighed, sjælens potentiale, sjælens mission. Der er i hvert fald masser af grønt i hjertechakraet. Dine værdier, dine succeser. Så det er med hjertet og ikke længere på kompromis med noget andet. Og fuldmånen går heller ikke på kompromis her for jeres stjernetegn, fordi der er Ten of Cups. Jeres egen kort, vandtegnets kort igen. Kopskortene og 10'er handler om at complete og blive helt færdig, kære vandtegn, eller kære krebs, eller blive opgå efter dit højeste og bedste, kærligheden. Og her er der værdierne herovre på jordtegnets kort. Så det er, der er noget, der skal berige, du skal favne, du skal søge selv imod at blive beriget selv, kunne berige andre, kunne opnå din egen kærlighed, så du kan give den til andre i denne her tid. Og samtidig med, selvfølgelig skal solen ikke komme lige nu igen. Jeg havde lige flyttet det, jeg havde gjort, så solen ikke kom ind. Der er ligesom sådan en slør af rødt kasse i lys, det ser meget flot ud. Det er sådan en diskolys, jeg har over mig, kan se. Nej, hvor fint. Det er solen skær. Nå, men så herfra nu, så er det virkelig, at altså, selvom du er et parforhold, så er det igen med at arbejde imod dit højeste egen selvkærlighed, kærligheden til hinanden, og løfte kærligheden, løfte mellem mennesker, løfte i dig selv, løfte din vej, den nye kapitel med kærlighed, gå imod dit højeste og bedste, og, eller byg videre på det, du allerede elsker. Det skal favnes, det skal søsættes, og det skal videre herfra. Vi skal lige have det sidste clarify. Ja, den kom der, jeg kunne godt se den. The Magician. Så kære krebs, der er noget magisk over den her tid for jer, og den her afslutning, eller halvdelen af den her måned, eller afslutningen her, den her måned i oktober. Der er noget, der begynder at måske at bringe eller give mening i helhed. Så derfor er der The Magician her til dig, og Ten of Cups og Page of Pentacles. Wow. Så en spændende måned for jer, og vi ses næste gang.